Hej venner. Ved I hvad vi skal i dag? Vi skal rydde op i mit tøj. Fordi som I kan se, er der alt for meget. Sorry. Og den er ret tit i et bunker på mit gulv. Jeg har for meget tøj, og der er sikkert meget af det. Oh my god, hvor er jeg dårlig til det her. Det er sikkert meget af det, jeg kan gå med i rigtig mange år. Så lad os gå i gang. Jeg tænker, vi starter med, at vi tager en række af gang. Så det her, det bliver part 1 ud af alt for mange. Jeg filmer på min mobil, og der er spejl bag mig, og jeg kan nærmest ikke se. Jeg tror, det her fint. Lad os kigge på det. Det første, jeg har den her med en cute sløjf. Jeg gik med den meget en periode. Jeg er ikke helt sikker på, at det er så meget mig mere. Jeg tænker faktisk, at den måske bunke starter godt ud. Så har vi den her. Og det er en vennebluse, jeg har med en af mine gode venner. Så that's a keep. Og se den bagpå. That's a keep. That's cute. Den får lov. Den overlever. En hvid tanktop med en Sanrio-karakter på. Cute til sommer. Keep. Nej, jeg elsker den. It's a keep. Okay, jeg er virkelig dårlig til det her, var. Den her, jeg tror faktisk, det er en af de nye ting, jeg har købt, men det er som om, den er rigtig føles så rar på. Den rører også i måske. Jeg er ikke helt sikker. Jeg skal lige prøve den på igen og mærke, om det er noget, jeg bilder mig selv ind, eller om det er Slipknot. Crop top. Mega cute. Love it. It's a keep. Amsterdam. Går med den på en ironisk måde. I like it. It's cute. It's a keep. Okay, det her går ikke så godt, hva'? Det her det er også en af de nye, jeg har købt. Mega cute. Den kan jeg jo ikke. It's a keep. It's a keep. Den her dog. Okay, jeg har ikke rigtig så mange basic sorte toppe, men det er også en af dem, jeg er i tvivl om, hvordan den egentlig sidder på. Så det er også en måske, og så skal vi prøve dem på, tænker jeg. Min Jonas Brothers merch, for der var at se dem. Cute men healer mit inner child. Keep. Det her går virkelig dårligt for mig, hva'? Endnu en hvid top. Det er bare sådan en god her til sommer. It's a keep. I'm sorry. Den her er jeg købt til en convention. Sikkert Genki eller J-Popcon eller something, da jeg har været 13. Jeg bruger den sjov nok ikke mere. Den ligger, fordi jeg er sådan, nostalgi, Jeg bruger den ikke. Out, eller doneres, eller whatever. Den her, ikke? Den bluse, jeg vandt, da jeg var barn. Jeg elsker skamstrømmen hoved. Den bluse, jeg vandt, da jeg var barn. I love it. Jeg bruger den som en tanktop. Det er sjovt nok ikke min størrelse. It's a keep. Jeg ved, at jeg lige snakkede om nostalgi, og jeg er ikke sikker om ting for det. Men den her, girl. Så er der den her, som også lige rører måske på bunken, for jeg kan faktisk ikke huske, hvordan den er her på. Og det er ikke en, jeg rigtig går med til hverdag. Så den er lige måske. Så har vi den her lille top. Den er rar her indunder ting, eller jeg har sådan en mesh indunder. Den bruger jeg. Den beholder Ting Monkeys. Keep. Den her, det er også en keep. Den er kæmpe, den er rar til sommer. Bare den her cykelshorts. Love. Love. Det går virkelig dårligt med at skille mig af med ting. Okay, men det her det er også den hylde, hvor jeg har sådan sort og hvide bluser. Og det er sådan sort, hvide, grå, det jeg går mest med. Den næste hylde har farver, og der er jeg ret sikker på, at der er meget af det, jeg ikke rigtig bruger. Mac Miller merch. Keep. Den her. Reading is sexy. I do like it. Men jeg ved ikke, jeg tror også, det er den måske, fordi jeg går ikke så meget af det blå. Jeg har den her, hvor der står Hot Girls Read, og den er mere sådan en min stil, mere end den her merch, der var inde til Paramore i 2013 eller sådan noget. Keep, I love. Så er sådan en mini polo something. Jeg har brugt den under strikvestestorm. Jeg bruger den ikke. Keep. Så er den her, hvor jeg er inde og se John Mayer med min mor. Jeg synes, det er cute. Det er cute design. Al min merch, det vil jeg ikke af med. Det er sådan, så bliver man gammel, så kan man se alle de koncerter, man var til. That's cute. Så er den her Pokemon merch. Den er sød, og den er low-key. Og der er meme, og der er katte. Keep. Den her. Så min søster har taget med hjem fra USA, da hun var der for nogle år siden, og der var jeg sådan mere i min gaming era. Sådan hele min Instagram og sådan noget gik ud på gaming og gamingbilleder. Der er noget nostalgisk over den. Jeg tror ikke, jeg vil gå med den. Jeg tror, jeg gemmer den i sådan en mindekasse, men jeg kommer jo ikke til at gå med den i dag. Så har vi den her. Den er cute. Det er den der Sanrio æg-karakter. Keep. Jeg har en crop top. Keep.
Og det er en dårlig start på den her serie, I'm sorry. Den her fra Monkey, som er sådan en, der selv laver nogle sløjfer foran. Den tror jeg også... Jeg tror, den ligner måske, for jeg er faktisk ikke helt sikker på, hvordan jeg vil starte her. Den tror jeg faktisk, den sidder ikke så godt mere. Den sidder lidt løs og mærkelig. Den skal lade mig ikke med. Meget af det her, det rører på min vintage, tænker jeg. Jeg har også lige hentet Thijs igen. Det rører der. Og nok til sådan meget af det til 5 kroner og sådan noget. Ellers er det bare ikke genbrugsbutikken, men hvis du ved, der er nogen, der tænker, det vil jeg gerne have. Okay, man kan ikke sætte det til 5. For vintage 8 kroner. Den her, den købte jeg sidste år. Og så fik jeg ikke rigtig gået med den. I år skal jeg gå med den. Ellers så må den ud. Det er sådan en mission, jeg skal have gået. Som er Bunny Blues med Spider-Man. Jeg skal lige prøve den på, faktisk. Så den er også en måske. Så der er egentlig sådan den der Diva Blues. Den her, den har jeg haft. Jeg var på Tumblr, da jeg var 14 år. Og postet, hvor man var på, og den giver mig bare Tumblr nostalgi. Og der er også huller i og sådan noget, så der er ikke nogen, der vil have den. Så den var også i sådan noget minde. Den her. Cute. I love it. Jeg går med den. Keep. Så er den her, som jeg egentlig ikke rigtig får gået med. Den tror jeg også, jeg skal prøve på. Den er kinda cute. Jeg får bare aldrig brugt den. Den var lige måske. Den her. Keep. It's serving con. It's cute. I love nerds. I do. Fallout Boy, my beloved. Keep. Det her er min kæreste så død, som jeg har stjålet i 2 år. Så den skal jeg jo selvfølgelig beholde. Ikke? Jeg kan ikke skille mig af med hans ting. Jeg havde ikke tænkt mig, hvis det var min. Så keep. Den her, jeg elsker flagermus. Keep. Jeg skal gå noget mere med den. Jeg går ikke nok. Den her, det er også en, jeg skal prøve på. Det er sådan en Vans Peanuts collab. Men jeg føler lidt, den sidder lidt stram. Jeg går ikke så tit, men i hvert fald, den skal lige prøve på. Den her, mega nice til sommer. Keep. Green Day. Keep. Så der faktisk også var, da jeg var inde og se American Idiot musicalen i København. Cute. Oh my god. Selvfølgelig også et keep. Jeg købte, da jeg var i Berlin i efteråret. Fordi jeg synes, den var mega nice. Ikke? Men jeg går ikke med skjorter, og jeg har ikke rigtig gået med den siden. Og jeg tror desværre, at jeg sælger den igen. Jeg fandt den i sådan en genbrugsbutik, og så var jeg sådan, men hvis jeg fortryder det, så kommer jeg jo aldrig til at kunne få den igen. Og så købte jeg den, men den er virkelig god. Det er sådan min efterårsbluse. Den er mega rar. Keep. Så er der den her, som jeg bruger til at farve hår med. Som måske skulle ligge på mit sådan, hverdagstøj, men mere sådan tøj, der må blive beskidt. Den her, mega oversized. Nærmest som en kjole. Keep. Mega ret til sommer. I kan bare se, at jeg har været en nørd. Jeg er også stadig en nørd. Lucio. Den bruger jeg mest til at sove i, faktisk. Men den er faktisk rigtig godt comfy, så den er Keep. Pokémon Instant Keep. Den her. Keep. Ja, det er bare... Alle former emos, alle alternative people har brug for at have sådan en her Keep. Når vi snakker om emo. Selvfølgelig Keep. En Sonic Blues. Keep. Body stocking i grå. Det er også en, jeg lige skal prøve på, fordi jeg går ikke rigtig med den, og jeg kan ikke engang huske, hvordan den sidder. Den burde egentlig nok bare ryge til selv, men jeg skal lige prøve. Så er der bare en top til sommer, og til sidst den her. Nu skal jeg lige finde den her crop top med sådan det her i siden. Mega Brad egentlig. Brad coated. Ja. Så skal jeg lige prøve det der på, og så... Okay, så er der sådan noget som den her ringletæer. Men problemet er, at jeg har lidt store bryster. Så alle steder kommer bare til at se mærkeligt ud på mig. Sådan, it's not it. Okay, så for måske-bunken, der rører den her. Spider-Man. Den her. Og også her, for jeg får det ikke brugt. Her beholder jeg lige for nu. Det samme med den her sorte basic en. Den der Reading Sexy. Den der fra Monkey. Og den her. Det får lige overblik. Okay, tak fordi I så med. Kig med igen næste afsnit, hvor vi tager den hylde med nederdel og farvet tøj.